Velkommen til et nyt afsnit af Danmark mod nye mål. I dagens afsnit der skal vi se på en lodtrækning til EM. Det bliver desværre ikke den gruppe Danmark er i dag i virkeligheden. Men derimod en helt ny EM-kvalifikationsgruppe, hvilket jo kan blive meget interessant at se, hvad for en hold vi kan møde. Vi har seedet nummer 2 i lodtrækningen, det vil sige, at vi er i det andet seedingslag. Det er sådan nogle hold som Bosnien, England, Island, Slovakiet, Tyrkiet, Østrig, Rusland, Tjekkiet, Wales, vi kunne gå. Dermed kan vi komme i gruppe med Belgien, Holland, Kroatien, Portugal, Frankrig, Italien, Polen, Schweiz eller Tyskland. Tredje seedingslag ser også okay ud, og fjerde og femte, det skal vi ikke bekymre os om. Sjette heller ikke. Jeg tror, det starter. Det kører automatisk. Og det tager først den nederste pulje. Det vil sige, det nederste seedingslag. Det er de helt dårlige hold, som Gibraltar, Liechtenstein, San Marino, Azerbaijan og Andorra. Så kommer vi til næste seedingslag, hvor vi har Malta, Armenien, Nord-Makedonien. Nu kommer der meget sol. Færøerne, Kazakhstan, Kosovo, Gibraltar, Letland, Moldova, Hviderusland og Luxembourg. Så skal vi i gang med næste seedingslag. Jeg kan sige, at de første seedingslag, det betyder ikke, det er store. Så skal vi prøve at se, hvad vi kommer til. Nu er de tre første lag snart overstået. Så skal vi i gang med det tredje lag. Grækenland, Nordirland, Slovenien, Ukraine, Serbien, Skotland, Irland, Ungarn, Sverige og Norge. Så kommer vi til anden seneste, hvor vi er med. Så lad os se på puljerne. Jeg vil gerne undgå en pulje med de helt, altså dem her nede, med, hvor der er et hold ekstra med i forhold til det øverste. Så A, B, C, D, E vil jeg gerne i. Nok helst A, måske. Det er svært at sige, faktisk. Altså, jeg vil gerne undgå Sverige og Norge. Skotland vil jeg gerne undgå, tænker jeg. Vi trækker et hold. Slovakiet kommer i gruppe A. Island i gruppe B. Bosnien i gruppe C. Østrig i gruppe D. Wales i gruppe... Så har vi F. Rumænien, Kosovo, Gibraltar og Skotland. Kan vi klare den? Fik vi ikke. Gruppe G. Irland, Cypern, Letland, Liechtenstein. Ja, det er okay, hvis vi får den. Det fik vi. Så Irland, Cypern, Letland og Liechtenstein ser det ud til. Så skal vi have det topholdene. Lad os bare få Schweiz. Eller Polen, eller Kroatien. Kroatien så får en revanche. Belgien, Kroatien, Italien, Holland, Polen, Tyskland. Så har vi Frankrig, Portugal, Spanien og Schweiz. Vi får sikkert Spanien. Det gjorde vi. Så vores gruppe hedder Spanien, Danmark, Irland, Cypern, Letland og Liechtenstein. Nu er bare en kommentar. Vi ligger nummer 12 på verdensrang næsten, Spanien nummer 10. Og så den næste, det er Irland nummer 30, 91 Cypern, 129 Letland og Liechtenstein nummer 181. Altså Liechtenstein skal vi nok kunne klare. Så må vi se, hvad kampprogrammet bliver. Letland i den første, og så Spanien. Så er Liechtenstein, Cypern. Irland, Letland. Spanien, Irland. Og Liechtenstein, Cypern. Okay, har vi nogle tomme datoer? Vi kunne spille en kamp den 18. juni. Vi kunne spille en træningskamp. En god sommerkamp på hjemmebane. Det kunne være meget sjov. Hvem kunne være sjov at møde? Vi skal spille mod Irland og Letland, så måske... Vi
et hold, der minder lidt om det. Kunne det være... Skal prøve med Frankrig eller Kroatien eller Schweiz. Jeg kan også gå længere ned. Ej, ved du hvad, vi tager en kamp på Frankrig på hjemmebane i parken. Det kunne være meget sjovt at prøve. Godt, så er grupperne trukket. Og jeg vender tilbage med en landsholdsudtalelse til kampen mod Letland og Spanien. Det bliver rigtig spændende. En udebanekamp mod Letland og en hjemmebanekamp mod Spanien. Ja. Det bliver mig eller Spanien. Det er der ingen tvivl om. Hvem rykker op, og hvem gør hvad? Øverste to hold kvalificerer sig til Europamesterskabet. Holden med den første og anden femteplads sorteres samlet tabel. Hvad skal det sige? Har vi sådan noget bedste to, eller hvad? Sådan en samlet tabel. Hvad vil det sige? Det ved jeg ikke, hvad det er. Samlet tabel. Okay. Det ved jeg ikke. Det må jeg lige prøve at se. Det har jeg aldrig hørt om. Samlet tabel. Europa-kvalifikationen. Det ved jeg ikke, hvad jeg er. Nå, det finder vi nok ud af. Godt, vi vender tilbage med en landsholdsudtalelse. Så er vi klar til endnu en landsholdsudtalelse. Jeg valgte ikke at rydde truppen endnu. Og så måske bare lige se på, hvor er det, vi eventuelt har mest brug for at hente nye spillere ind. Jeg kan se, at vores assistent, Jon Dahl Thomasen, har lavet nogle pointer på, hvor vi skal have nogle spillere ind, og hvem der skal ud af truppen. Hvis vi ser på, hvem der skal ind, vi skal i hvert fald Simon Kjær med. Han skal tilbage på landsholdet. Ham har vi måske ikke med. Nej. Jeg tænker, vi skal have... Victor Nielsen, han skal nok ud. Vi skal... Og i stedet for ham... Skal vi prøve at se... Skal vi Simon Kjær med igen. Så har vi Jens Stryger, Nikolaj Bøjlesen er skadet. Andreas Christensen, skal vi ham med igen? Eller skal vi Jannik Vestergaard? Jeg tror, vi skal have Andreas Christensen med en gang til. Lige prøve at se vores venstre bak. Bøjlesen, ham gider vi ikke med igen. Så tror jeg, vi tager... Christian Pedersen med måske. Det er ikke en, der skal komme til at starte inden, tror jeg. Jeg tror, vi starter inden med... Hvad hedder han? Risa Domisi. Vi tager Christian Pedersen med. Fra Birmingham. Højre bak, Dan Vass er skadet. Så udtager vi lidt rutine i Henrik Dalsgaard. Den centrale midtbane. Der er ikke så meget at lave om på, tænker jeg. Mike Jensen er vel den eneste, jeg sådan tænker, om vi skal have ham med igen. Jeg tror, vi fjerner ham, og så tager vi Lasse Schøne med i stedet for. Pyramin, det er det. Jeg har ikke nogen decideret central. Nej, det er fint nok. Kanterne, vi tager offensivt centrale. Der har vi Christian Eriksen. Vi har Falk og Sjøne. Det ser også fornuftigt ud. På venstre kanten, der har vi Sisto og Fischer.
Rasmus Falk kan også spille derude. Højre, Josef Poulsen. Spørgsmål, om vi skal bruge en Larsen med. Ikke rigtig spillet så mange kampe endnu. For Dortmund sammen kan vi godt vente dem med. Angriber. Josef Poulsen. Andreas Cornelius skal vi ikke have med igen. Han er skadet. Spørgsmål, om vi skal Nicolai Jørgensen med nu. Om han er begyndt at komme lidt i form for Feyenoord, eller vi skal have Kenneth Zohor med fra Cardiff. Han får masser af spilletid i Cardiff i hvert fald. Ingvartsen i Genk. Ah, han er der ikke endnu. Vi går med en sikre Nicolai Jørgensen. Han kan også spille på kanterne, hvis vi får brug for ham der. Jeg tror, det bliver sådan en landshold, det skal være nu. Jeg synes faktisk, det ser okay ud. Det eneste problem, det bliver nok vores centrale midtbane. Der har vi lidt Søne, han kan godt spille der. Skal vi Joachim Andersen? Skal han fortsat være med? Egentlig. I det centrale forsvar. Joachim Andersen. Der vil jeg nok gerne have Jannik Vestergaard med, tænker jeg faktisk. Kunne være bedste løsning der. Ja, det gør vi. Det tænker jeg. Så må vi se, om vi overset nogle spillere. Det skulle vi helst ikke have. Det får vi lige nogle reaktioner. Vi får lige nogle reaktioner på landsholdets udtalelsen lige om lidt. Se om vi overset nogle spillere. Det plejer altid at være en spiller eller to, der sådan. Jeg blev sur over, at jeg ikke blev udtaget. Rønner var forbigået. Han spiller jo ikke. Altså, hvorfor skulle udtage Rønner? Nå, det ser faktisk ud til at være okay. Potentielt kamp, landskampsdebut, Christian Pedersen. Tilbage for skade, udladt på grund af skade. Det ser jo fint nok. Ellers ikke de store overraskelser, dansk fans ser helt sikkert frem til at se landsholdet med noget på spil. Ej, det har vi haft så rigeligt af. Hvordan ser bestyrelsen på os? Vi er usikre. Det vil sige, vi skal ikke tage for meget i det her kvalifikationsspil. Nu må vi se. Jeg vender tilbage lige om lidt med kampen mod Letland og en startopstilling. Så er vi klar til kamp mod Letland. En kamp, hvor vi er favoritter, giver penge to gange igen. Det skulle vi også helst være. Ikke så stor favorit, som jeg havde håbet på, men det er okay. Til dansk kamp, der stiller vi op med Domisi på venstreback, Dalsgaard på højreback, Sanka i centralforsvar sammen med Andreas Christensen, som kan få lov til lige at sidde over den her kamp. Så har vi Højbjerg på midtbanen sammen med Delaney, Sisto på venstre kant, Skov på højre, og Eriksen helt som den track western på offensiv midtbanen. Og så har vi Josef Poulsen. Jeg tænker mod Spanien, der ender vi nok lidt taktik. Der skal være en Simon Kjær inde i midterforsvaret i hvert fald. Men det kommer vi til. I dag handler det mest om, eller kun om, kampen mod Letland. Så den første EM-kvalifikationskamp på programmet, hvilket bliver rigtig spændende at se, om vi kan fortsætte den gode kamp mod Irland, så vi kan tage dem over i Europamesterskabet. Vi skal helst ikke ud i det samme, som vi var i Nations League, hvor vi skulle til at kæmpe om at blive i Nations League, gruppe B. Eller. Så nu må vi se. Letland, det skulle være et hold, vi kan kunne slå. Meget gerne i hvert fald. Domisi har bolden. Så skal han fremad. Op igennem midten. Der sker ikke det ene store. Sådan der. Godt. Forsvarsspiller Skov. Så sender han op mod Josef Poulsen. Han skal have nogle main over. Det har han også. Han har Sisto derovre. Ui. Jeg tror lige, vi tager den lidt længere ud her, så vi bedre har et bedre overblik over kampen. Sådan der. Godt forsvarsspil. Og Sanka. Delaney. Sisto. Så skal han ud til Domisi, som ligger ind over. Til. Ui, der. Hvem var det? Det så ikke engang, hvem det var. Det var så Poulsen, der kom. Sådan.
Smukt spil. Så det er Delaney ud til Sisto, som ligger længere ud til Domisi. Og han ligger ind over, der kommer Skov først med en hel aflevering til Josef Poulsen. Eller det spørger jeg. Fedt mand. 1-0. God start. Domisi. Eriksen. Ui. Delaney. Robert Skov. Dalsgaard ind over midten til Eriksen. Der var ikke noget rigtigt derinde. Han blev presset. Sanka ud til Domisi. Ind over midten. Og Skov. Ui. Tæt på Skov. Zoom lidt længere. Sådan der. Åh, skal vi nå forspil? Nej. Smeichler. Det er da ufatteligt, at han ikke kan tage nogle bolde derinde, mand. Han spiller altså virkelig ringe. Ah, men altså. Det er eddermame skidt. Indkast af Domisi ud til Højbjerg. Bliver taklet. Sanka samler op. Højbjerg. Domisi ind over midten. Oh. Dalsgaard. Skyd. Sisto. Der sker ikke noget. Det er klump. Spil ind i boksen. Skov med hjørnespange. Enormt. Det bliver farligt den hver gang. Jeg skal have koncentration her, drenge. Smeichel, du har bare afleveret den godt den her gang. Jeg blev også det kammerne tosset på dig snart. Så var det ikke lov til at spille mod Spanien. Jeg gider simpelthen ikke bruge tid på det der. Sisto. Så skal den. Skyd. Sisto. Tæt på. Eriksen med hjørnsparket. Ind over midten. Hopper det rundt. Det var lige for et selvmål. Nå, der kommer ikke noget ud af det hjørnsparket fik efterfølgende. Så er det Domisi igen. Det kører meget op på den her venstre bak. Venstre kant. Delaney skal tilbage. Delaney får taklet Eriksen. Op til Poulsen. Ud til Sisto. Sådan der. Pioner Sisto til 2-1. Godt spil. Så en forsvarsfejl af midtbanefejl er det sådan set fra Letland. Josef Poulsen, han kunne bare lige så godt køre på, men han afleverer ind til Sisto, som ligger smukt ind. Sådan der. 2-1. Ligger nummer 1 i puljen. Sisto. Eriksen. Ind over midten. Dalsgaard samler op. Dalsgaard skyder. Det var tæt på. 20 skud i kampen, mand. Det er godt. Så når vi har Smeichel nede på mål, der ikke kan finde ud af at tage bolden, så er det godt, at vi har et angreb, der kan finde ud af at score mål. Det er positivt. Robert Skov. Dalsgaard. Blev ikke til noget. Så er det Smeichel mødesparket. Ud til Christen. Spiller sikkert. Dalsgaard på højre kanten. Ligger ind til Eriksen, som så skal fremad. Skal få Eriksen frem ud til Dalsgaard igen. Ind over midten Dalsgaard. Skov. Domisi. Og så er det ind over. Der er straffe. Hvor har vi til at tage? Robert Skov får lov til at tage straffe. Sådan der. Jeg har ikke valgt nogen fast straffesparkskyld. Jeg synes, det skal selv vurdere, hvem der har fortjent at få et mål i kampen. Skov er helt klart fortjent at få et mål. Det kan også ret sikkert ind. Fantastisk. Jeg tror faktisk, Robert Skov han rører ud nu. Jeg tager en dobbelt udskiftning med Skov skal ud. Sætter Rasmus Falk ud på højre kanten. Og så tager vi Højbjerg ud og sætter Lasse Sjøen ind. Tror jeg det er fornuftigt. Jeg tænker også vi skal have en debutant på banen måske.
i Christian Pedersen på venstre bakken. Ja, det tror vi gør. Du misser ryge ud. Så tager vi Christian Pedersen ind som en ny venstre bak på det danske landshold. Jeg tror, det er fornuftigt. Fornuftig udskiftning. Lige at give ham landsholdsdebut. Ja, det ser fornuftigt ud. Nu kan Spanien bare komme ind. Sådan der. Sikker sejr. Masser af chancer og mål. Ej, jeg synes nu, at det er for dårligt, at Smeichel ikke tager den bold. Derfor, det skal han altså. Godt. Det var kampen mod Letland. Mål af Josef Poulsen sidste år. Robert Skov på straffe. Det blev alt for det her afsnit. Der har været lidt lodtrækning, der har været lidt landsholdsudtalelse, og næste afsnit, der gælder den store kamp i gruppen mod Spanien, hvilket jeg tror bliver sindssygt spændende. Men nu må vi se. Tak fordi I så med. Husk at like og follow og subscribe, og hvad du nu er interesseret på jeres sprog. Så tak for nu. Vi ses. Hej.